Velkommen til endnu en podcast i Klinik Lumano. Og i dag er det mental helbred, vi har tænkt os at kigge lidt på. Og man må jo sige, at der er en masse at forvente i den sammenhæng, fordi det er et ret stort emne. Og bare for lige at sætte en lille dimension på, i det danske samfund, der bruger vi omkring 55 milliarder kroner årligt i forhold til mental helbred bredt set. Eller hvis man kigger også på, hvad OECD har bragt frem af tal, så er vi måske mere oppe i størrelser af 110 til 150 milliarder kroner om året. Og det inkluderer jo selvfølgelig også tabt fortjeneste osv. Og det er jo kæmpestort tal. Men hvorfor er det så, det opstår? Og det er nogle af de ting, vi vil prøve ligesom at snakke om her i dag. Og jeg er jo Søren, jeg er værten, og med mig har jeg Mette, som er min medvært for i dag. Ja. Ja, velkommen Mette. Tak. Tak. Det er godt, at du vil deltage i de her løg her. Ja. Og det er jo et emne, der jo bestemt også ligger dig, såvel som mig, jo på scene, de her ting. Ja. Fordi det er jo også noget af det, vi arbejder med. Det er det. Ja. Hvad er egentlig din baggrund? Bare sådan kort. Altså min baggrund, jeg er uddannet healingsmassør. Og den tog jeg, fordi jeg selv havde noget på min bagkant, som jeg gerne ville blive klogere på. Så derfor tog jeg den uddannelse, og den kan jeg jo så bruge i dag. Ja. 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 Og det er jo den samme uddannelse, som jeg har. Så, og vi har endda taget den sammen. Ja, det har vi. Ja. Samme sted. Samme sted, ja. Ja. Og igen, ligesom du også har det, jamen altså, jeg har også nogle ting i min bagkant, som har skubbet mig i den retning. Og det er jo så nogle af de ting, som vi jo så i dag kan bruge, men også som gør, at vi jo også har en god berøringsflade til samfundet og de mennesker, der kommer her i klinikken. Ja. Og jamen, jeg ved ikke, hvordan er din oplevelse sådan overordnet set, når du ligesom fornemmer, hvad der foregår? Jeg tænker i hvert fald, en af de store ting, det er, at vi er travle. Altså, vi er fyldt i vores hoveder og skal tage stilling til mange ting, både uddannelsesmæssigt og familiemæssigt, og så er der en sorg i familien, og det kan være dødsfald, det kan være skilsmisse, men igennem livet er der nogle store ting, som skubber en ud af lidt af kurs. Og så kan det i hvert fald være en fordel, at man får noget hjælp i et rum, som er trygt, og kunne få noget ro i sig selv. Ja. Altså man kan jo, jeg har i hvert fald kigget lidt på nogle tal, og jeg kan jo se, at nu nævner du selv stress, vi har for travlt, og noget statistik viser, at det jo stort set omkring 25% af befolkningen, der render rundt med en eller anden form for stressniveau, et forhøjet stressniveau, fordi igen også, vi skal også passe på med, hvordan vi bruger ordene. Fordi vi kan godt være stresset uden at have stress. Ja. Vi kan have travlt uden at være stresset og sådan nogle ting. Men nogle gange bliver ordene jo også brugt på en anden måde. Ja. Er det også det, der er din oplevelse? Ja, sådan har jeg det også, at folk kan sige, at jeg er virkelig stresset om, hvad betyder det? Ja. Og så kan man tale lidt mere ind i den om det. Jeg har måske ondt i maven, eller jeg har hjertebanken, eller jeg har spændingshovedpiner, men hvad er det? Jamen lige nu, der har jeg en eksamen, og jeg sidder og skriver, og jeg er helt travl. Ja. Og så ligesom få lidt ro i kroppen, som så giver noget mere overskud. Ja. Eller i hvert fald sådan. Ja. Altså en af de ting, jeg selv også lægger mærke til, og også noget, jeg har kunnet mærke på mit eget liv, har jo helt klart været, at når jeg har følt mig stresset, så er det fordi, jeg har haft travlt. På arbejde for eksempel. Det er jo meget et klassisk sted, folk har travlt. Ja. Samtidig med, at jeg også vil nogle andre ting. Så tingene ligesom begynder at kollidere, så jeg begynder måske at have tanker omkring, jamen altså, nu når jeg ikke, og nu når jeg ikke. Ja. Og hvad med familie, hvad med, jeg skal også lige ud og handle ind, og jeg vil egentlig også gerne slappe af, jeg vil også gerne lige ned og træne, og alle de der ting. Ja. Alle de ting er jo tanker, vi danner, som er jo så med til at presse os bare yderligere, fordi, nej, arbejdsplads, nu skal jeg lave alle de opgaver, det kan jo ikke nå ud, så er jeg nødt til at arbejde over. Og ja, så er man presset igen, og når så ikke at træne, eller gå hjem og sætte sig ned og lige kigge ud af vinduet i
på 3 minutter. Ja. Så giver vi os ikke selv tid til at få den pause. Ja. Og der er jo også, at der er mange unge, der faktisk også bliver ramt af de her stressniveauer, forhøjet stressniveau, måske også endda i langt højere grad i dag, end vi ser ældre generationer bliver der. Ja. Ikke at ældre generationer ikke bliver det, for det gør de absolut, men det er som om, at hele samfundet går stærkere og stærkere, og det rammer specielt de unge. Og der er der også nogle tal, der snakker om, det er næsten faktisk hver tredje af de unge, som har et forhøjet stressniveau. Ja. Hvilket jo er ret meget. Ja, man vil jo gerne være dygtig til det, man gør, og hvis man nu læser, altså har mange lektier for, og det kan jo også være i de mindre klasser, at der bliver forventet meget. Og i forbindelse med forventning, altså hvad tænker du kunne være altså en af årsagerne til, at det pres, der kommer? Jeg tror, man skal være hurtigere og færdig med sin uddannelse. Det kan være, at man ikke har, det kan være, at man starter på en ny uddannelse, så har man måske ikke lige klippende til SU, at der er nogle ting, der godt kan presse, både økonomisk og ens egen forventninger til, hvor god skal jeg være? Ja. Altså, er jeg dygtig nok? Ja. Så det er i hvert fald noget af det, som jeg ser. Det kan også være en arbejdsplads, hvis folk kan få stress over, at de måske får en ny leder, eller får en ny arbejdsopgave, hvis man ligesom er vant til i mange år at gå og lave det samme, og man så bliver udfordret, som jo er okay, man bliver ramt af det, og så kan der være flere omstændigheder, som man så går ned med stress. Og så er det jo vigtigt, at man kan komme tilbage. Altså det er i hvert fald noget, jeg også har oplevet, altså folk, de kommer og får noget ro i kroppen, og kan stille og roligt komme tilbage til det arbejdsliv, hvis der ligesom er forståelse for det. Ja. Nu skal man jo altid passe på med at pege fingre og lægge skyld hos, fordi principielt set er der jo ikke nogen, der er skyldig i noget her. Det er jo en proces, der jo har, hvad kan man sige, bare været en løbende udvikling af den måde, samfundet, erhvervsarbejde, erhvervslivet, men også privatlivet har udviklet sig på igennem generationer osv. Men alligevel er det jo en idé at måske også kigge lidt på, hvem der rent faktisk også kan gøre noget ved de her ting, og i den forbindelse jo så også ser på, hvem der ikke gør noget ved de her ting nok, eller måske også presser lidt for meget på det og sådan noget der. Ja. Jeg tænker også, at vi har jo også selv noget af ansvaret. Vi skal kunne passe på os selv og vide, hvor vores grænser går i forhold til, hvor langt kan vi presse den. Vi kan jo presse den langt, men nogle gange så kommer vi jo selv til at tippe ud over kanten og egentlig ikke få sagt fra. Altså sådan oplever jeg i hvert fald også selv. Ja. Og hvad nu så arbejdsgiveren netop står og forventer noget af det, og siger, du skal lave, kan du give dig flere og flere arbejdsopgaver? Ja, men jeg synes alligevel, jeg oplever, hvis man ligesom melder ud, okay, hertil er det, jeg vil gerne lave de her opgaver, og hvad skal jeg så lave for nogle af dem først? Det er i hvert fald noget af det, jeg selv har oplevet i forhold til. Risikerer man så ikke bare at miste sit job? Så er det måske heller ikke det værd. Ja. Altså, og det er jo svært at sige, at det her, det kan jeg ikke nå, fordi gud, så er jeg ikke dygtig nok, eller hvorfor er jeg ikke hurtig nok. De andre kan godt nå, de andre siger jo ikke noget. Men hvis man måske var mere åben om at tale om, hvad er det egentlig, hvordan går jeg egentlig? Jeg har det sådan helt med mine opgaver, eller er jeg presset, fordi cheferne, der er ikke så mange, der ligesom har den ekstra og kigger på, gud, nu har jeg nok presset lidt for meget, fordi de har også nogle ambitioner om, hvor meget de gerne vil nå. Altså, så noget af det ligger også hos os selv. Det er i hvert fald min egen erfaring. Ja. Jeg vil give dig ret. Altså, jeg vil sige, at jeg tror endda, at vi bærer et meget stort ansvar i forhold til os selv. Vi gør vi ikke så meget i forhold til, hvordan måske arbejdspladsen er indrettet, eller hvordan samfundet ligesom også får indrettet de der ting der. Fordi der er jo andre aspekter. Der skal vi jo både have arbejdsgivere og chefer, såvel som politikere ind over den aspekt. Men den starter jo selvfølgelig et sted, og det er jo, at vi begynder at tage et ansvar i forhold til os selv. Ikke? Men det er også der, det mange gange måske er en konflikt, fordi vi vil jo også gerne gøre det godt. Ja, og især når vi er unge, er lige blevet færdiguddannet og skal ud og have det første job, altså så vi bider jo tænderne sammen. Og det ser man jo i tallene, altså hver tredje af de unge, der jo har et højt stressniveau. Ikke? Jo. Så skal man lige være på skærmen, og man skal også lige nå det ene og det andet, og man skal også lige nå at se godt ud og spise det rigtige mad, og det hele det kører ligesom. Det er jo sådan et flow,
og hen og tjekke på mobilen, og skal lige, Ja. altså, der er meget, man skal, Mm. altså, Ja. og forventninger, og det er nok, altså, Ja. også til en selv. Altså, så det du egentlig der siger, det er jo faktisk egentlig også, at vi lægger også pres på os selv, fordi vi sætter nogle høje forventninger til os selv. Ja, det gør vi. Ja. Jeg tror, jeg ved ikke, hvor mange chefer, der siger, ved du hvad, jeg synes faktisk, at du har gjort det så godt, og jeg vil godt sætte dig lidt ned i tid, og så har du bare været ekstra dygtig, eller god, og så får du lidt ekstra i lønningsposen. Men der er nogen, det ved jeg, men jeg kan da i hvert fald huske, jeg har arbejdet nogle steder, hvor at, der var de gode, men jeg vil sige, nu har jeg arbejdet flere steder igennem livet, og selvom jeg nu arbejder med de her ting, med massage og terapi og sådan nogle ting, så har jeg alligevel et langt liv før det, som er en helt anden karriere inden for IT-branchen, og der har jeg alligevel arbejdet flere forskellige steder, og har oplevet, hvordan at der er et enormt pres, og cheferne er gode til at fortælle dig, hvordan du skal gøre, hvor du ikke gør det godt, men når du gør det godt, så er de ikke så gode til det. Ja, på den måde. Der er nogen, der er gode til det, og der kan man også godt mærke en helt anden, men specielt er der nogle der er vi så mere over sådan noget support-dele, hvor at der er et enormt pres, fordi der bliver hvert sekund omsat til øre og kroner, ikke? Ja. Og altså, du bliver målt, og du bliver hævet til samtaler, hvis ikke det er godt nok. Og det er ikke så ofte, man får den der skulderklappet der. Nej, og man kan også sige, det er jo også, fordi vi ved jo nu, at tingene kan fikses sådan her, og vi skal svare sådan her på vores mobiler, og vi bliver jo også sådan, hvorfor svarer de ikke? Hvor meget? Nej, man kan godt gå en time, eller vi er jo med til selv også. Samfundet gør det jo 100% også, men vi skal også være gode til at mærke, og det er svært. Ja, men lige præcis, det er meget svært. Det er svært, og det kan man jo først sige, eller nu, når man har prøvet det rigtig meget, og så alligevel ikke. Der er jo stadig faldgrupper. Der er jo stadig faldgrupper, ja. Men du har jo også selv været på arbejdsmarkedet. Du har været selvstændig, ved jeg. Jeg har været selvstændig, det har jeg. Og så har jeg været lønmodtager også af flere omgange, men også i stressede miljøer, hvor der har været lidt for travlt. Altså, og også kommet til at arbejde for meget. Og været stresset. Og ligesom sige, her til jeg ikke længere at prøve at passe på mig selv. Og det er jo svært at sige, eller erkende over for sig selv, jeg kan faktisk ikke mere. Nu må du gå hjem og lukke din computer, fik jeg at vide af en chef. Og det gjorde hun med omsorg. Og hvad er det, du så skal have med hjem? Altså, jeg kunne ikke engang, jeg vidste ikke engang, hvor galt det var. Nu går du hjem, og så overleverer du dem, der skal ordne det her for dig. Det gør du så nu, men så går du hjem og passer lidt på dig selv. Og det var svært at erkende over for mig selv. Gud, jeg kan faktisk. Det var værre, end jeg selv havde set. Jo, den optager. Okay. Fedt nok. Vi starter helt forfra. Ja. Nu siger jeg bare noget, der ikke kommer med, det klipper jeg fra. Men jeg tænker faktisk, at vi lige også runder af med at lave noget demonstration af det, vi kan. Og så tænker jeg faktisk, at jeg vil tage noget af den demonstration, så vi lige prøver at forlænge sådan en, og klipper det lidt ind. Som at, så kan det godt være, at vi sidder og snakker, men nu begynder jeg at have koncentration på at stå ned og optage det, så klipper jeg lige ind, at vi giver en prøvemassage, mens vi bare står og snakker, eller et eller andet den stil der, ikke så? Så det er godt. Så er det også lidt nemmere at lave sådan nogle skift, hvor vi lige bryder ind og gør sådan en snak her, hvor er vi egentlig, skal vi lige samle noget tråd og sådan noget der, ikke? God idé. Fordi så kan jeg bare lige klippe rundt i tingene lidt på den måde der. Så hvordan synes du, det går indtil videre? Det er bare løst og fast, eller sådan, ikke? Altså, det er bare, Og det synes jeg også. Jeg synes, det er lidt mere roligt end i starten. Ja, man skal lige tale sig i gang. Man skal lige, lige præcis. Ja, fordi tingene også popper op. Nå, jeg kunne da også... men... Ja, så... Så stress, det kan ramme os alle sammen. Det kan det. På alle mulige niveauer. Også selvom vi tror, vi har styr på det. Det rammer ikke os. Så er der jo også alle de ældre. Ja. Dem, der er pensioneret gået af arbejdsmarkedet. Måske endda er på plejehjem. Ja. Plejehjem, der har jeg en erfaring med, hvor godt
massage virker, som jo igen bliver jo også... Du har arbejdet på et plejehjem Jeg med massage? har arbejdet på et plejehjem Ja. i en del år, hvor det var ansatte, men til sidst så blev det også beboerne, Ja. jeg kom hos. Og det kunne være en, der sad i en kørestol, som havde brug for massage på skuldrene, fordi man sidder lidt dumt i en kørestol. Men det blev jo også til samtaler, som jo i virkeligheden blev mental sundhed. Fordi når jeg kom ind ad døren, så fik vedkommende massage på skuldrene, men vedkommende fortalte så også sin historie om krigen eller andre ting, som havde påvirket hende i hendes liv. Og det er jo interessant, det du lige nævner. Det er noget, vi lige kan prøve at vende tilbage til lidt senere, men hele det der aspekt af, at det er fint nok med massage og den berøring, der ligger i det, og vi kan have noget hudsult og sådan noget der, men mange gange, så bliver sådan nogle behandlinger mere end bare at komme og få ældet musklerne. Det bliver rent faktisk også en form for samtale, terapi i et eller andet grad, eller på en eller anden måde, selvom det ikke er, vi taler decideret psykoterapi, eller den form for terapi, men det bliver det alligevel en form for samtale. Ja, det gør det hurtigt. Og mange gange kan det folk jo netop også gå med ting, og specielt hvis man har et helt liv, med noget, der sætter sig, hvor de har brug for at sætte ord på tingene. Ja, og jeg oplevede også nogen, som på grund af det, der skete i verden lige nu, at det aktiverede noget gammelt, for hun havde været barn under 2. verdenskrig, at det ligesom sætter sig, hun sagde, når jeg hører alt det der, så min krop, den går i spænding, og jeg kan ikke rumme det, og så endte hun også med at fortælle om dem, de havde ringet på døren, og hvordan hun altid var nervøs, når hendes mor og far, der skete nogle ting, når der blev ringet på døren hos dem, og hun sagde, jeg ved slet ikke, hvorfor jeg fortæller alt det her, men det satte det i gang, at vi ligesom, jeg spurgte måske ind til et eller andet, vi snakkede lidt om, hvad der skete i verden, men så tingene gemmer sig jo i vores krop på altså alle de oplevelser, vi har. Sådan, når man hører en lyd, lugter af et eller andet, eller sådan nogle ting der, så pludselig så sætter det gang i noget i kroppen, som reagerer, går i forsvar måske. Eller musik, ikke? Sange, eller musik, demente, som jo godt kan huske sange, og man kan gå tilbage og synge sange. Det har jeg også gjort med nogle af dem, som skulle have massage. Så lavede vi pjat, når de blev hentet og skulle over til rummet, og så kunne vi synge på vejen. Og det er jo interessant, du siger det, for det minder mig faktisk lidt om en lille historie fra min tidligere, inden jeg rigtig kom i gang med karrieren inden for IT-branchen og sådan noget. Så havde jeg faktisk en tanke om at gå musikvejen, og har spillet, tror jeg, meget klaver, og det var ligesom den vej, jeg ligesom gik, og havde tanker om at prøve at drive musikken til noget. Og det var første omgang klaver, og så sidenhen blev det så sang og sådan noget, men jeg kan huske, at jeg også arbejdede på et plejehjem, faktisk, og det var et plejehjem for ældre, og både folk, der havde demens, eller var lettere retarderet, eller havde sådan nogle psykiske udfordringer. Og mange af dem var meget svære at kommunikere med i dagligdagen, og på grund af det sted, hvor de var henne i livet. Men når jeg kom og spillede, og det var bare sådan, det kunne være ganske almindelige danske folkesange og sådan noget der, som de jo sikkert har hørt fra deres barndom og så videre der. Pludselig begynder de at vågne op, og pludselig så personalet fortalte mig faktisk, at når jeg kom og spillede, så var der et eller andet, der åbnede, så de var i stand til at lige pludselig kommunikere med dem på en helt anden måde. Ja. Det er fordi, de husker jo. Og det kan også være børnesange. Det oplevede jeg i hvert fald også. Så det er alt, hukommelsen sidder nede i kroppen. Ja, det gør det. Og det skal man jo huske med alt, og det gælder jo stressen, det gælder jo angsten, det gælder depressionerne, det gælder traumer, store traumer som små traumer. Traumer, der er pludselige, såvel som dem, der er opbygget over et langt liv, eller ting, altså alt sammen sidder nede i kroppen. Og i den forbindelse, så er der jo hvad man sige, en lykkelig hændelse i livet, for mange mennesker i hvert fald, som jo også kan virkelig være et kæmpe stort problem, og det er jo i forbindelse med gravide kvinder. Det er også, man kan sige, det burde jo være en lykkelig ting, men det er det ikke altid. Nej, som regel er det meste af det jo lykkeligt, men man kan sige, heldigvis. Det der med at være travl og skulle præstere på sit arbejde, og blive mere og mere højgravid, og skal også huske at træne, fordi det gravid bliver anbefalet i dag, som jo er godt, så kroppen er stærk, men indimellem så bliver de jo også bare
overstimuleret som alle andre og travle i hovederne, så Ja. kan man godt få brug for at få ro, også for at mærke barnet bedre. Ja. Altså at få massage og få den Ja. berøring giver Ja. jo noget mere ro i Ja, og kroppen. man kommer i bedre i kontakt med sin egen krop. Man Ja. får mulighed for at mærke, hvad der bedre sker. Ja, fordi der også er et glædeshormon i kroppen ved, Ja. at man får massage, Ja. oxytocin, som bliver Har du nogensinde aktiveret. oplevet, det har du muligvis, men har du nogensinde oplevet den med, at når du giver moren, den gravide kvinde, en massage, at det virker som om, at barnet også modtager massage? At man kan næsten mærke, som om jamen, barnet ligger også derinde og nyder det. Jeg kan i hvert fald sige, at nogle kvinder kan i hvert fald dels sige, nu fik jeg den der tunge overfrak af. Og så er der nogen, der siger, gud, jeg fik mærket mit barn på en helt anden måde oven på massagen, fordi jeg jo dels ligger ned, barnet kommer til at ligge på en anden måde, men også at de mærker deres krop altså mere, eller der bliver en anden ro til at kunne mærke, fordi de ligger stille. Jeg har nogle gange oplevet, eller hørt, at de har sagt, at hvor er det dejligt at komme her og få den der, for det er ikke nok med, at de selv fik en ro, men nu kunne de mærke, at barnet faldt til ro. Ja. Det havde måske været et barn, der havde været tumult inde i maven der, men nu faldt barnet til ro. Ja, det er rigtigt. Men det kan jo helt sikkert være netop på grund af oxytocinen der spredes i kroppen, som så også selvfølgelig påvirker barnet måske. Ikke? Det kan jo også bare være nervesystemet og alle de der ting. Ja, der bliver ro flere steder. Ja. Eller, Har du lagt mærke til, om der kan være en forskel i forhold til den måde, barnet måske reagerer på, i forhold til, hvordan moren lever de et stresset liv, eller har de et liv, der ikke er så stresset, at der også sker nogle ting der? Jeg synes, jeg oplever, kan være, at nogle gravide ikke har samme kontakt til barnet, fordi de har travlt. Og så kører tingene jo mere op i hovedet. Ja. Det er sådan, jeg mest tænker det, hvis jeg skal tænke erfaringsmæssigt. Fordi jeg synes også, jeg oplever, at når de starter med at komme på briksen, en gravid, så siger de, hold op, nu er der virkelig gang i den. Altså fordi de sidder stille. Ja. Og så lægger de mærke til det. Ja, så lægger de virkelig mærke til, at der er barnet, der er gang i den. Ja. Men det andet har jeg ikke lige sådan tænkt over egentlig, eller spurgt ind til. Fordi nogle gange så tænker jeg jo også, at det kan være spændt op jo. Jamen det kan det jo ikke, men jeg tænker nemlig også, at mange gange det, som vi jo som mennesker bliver udsat af, eller udsat for, uanset hvad det er, altså stress er jo en af de mest oplagte at tage fat på der, påvirker jo vores krop, og der er jo i en gravid kvinde jo en meget tæt kobling mellem barnet ligger i maven og den krop, som barnet ligger i. Bliver barnet jo også påvirket af det, der sker for den krop der. Ikke? Så hvis kroppen er stresset, så vil der jo også være. Og jeg synes også, jeg har hørt, men det kan være, at du måske også har hørt noget om det, at børn, der fødes nogle gange også nærmest stresset, fordi de har ligget og været stresset inde i maven. Ja, jeg ved simpelthen ikke nok om det. Jeg ved, det som jeg jo indimellem stod på, det er folk, der måske har været i krise omkring deres graviditet, eller er bekymret for, om de har været så for kede af det, og det går ud over deres barn, eller så de kobler jo og tænker, gud, hvordan skal det påvirke mit barn? Og så har de jo bestilt en tid for at komme og få noget, og blive beroliget og få massage og ligesom mærke, gud, nu kan jeg virkelig komme, eller der en, hun sagde, gud, kan jeg komme så langt ned i mig selv stadigvæk? Få den der afspændende hed. Men der er jo også, der er jo næsten også sådan en form for tabuagtig ting omkring, at gravide, det er jo en lykkelig tilstand, så jeg kan jo ikke tillade mig at rende rundt og have negative tanker eller sådan noget. Ikke? Det er også det, du oplever. Jamen jeg synes mere, det er sådan et pres.
Ja. Jeg oplever egentlig også den anden vej rundt, at Ja. de kan sige, fordi jeg kan sige, "Nå, men hvad har du brug for?" Mm. Men jeg har egentlig ikke så mange skavanker, så Mm. det behøver du faktisk heller ikke have for at Nej. komme her, Nej. altså for at få Ja. massage. Ja. Altså det kan også være lidt den anden vej rundt, Ja. at jeg skal have Ja. ondt i hofterne, eller spændinger hen over lænden, eller og det sker jo undervejs, men der er jo også folk, som kommer og siger, "Gud, jeg har faktisk haft en virkelig god graviditet, og det er ligesom, jeg kommer her for egentlig at passe på mig selv, og få lidt velvære, og Men det er jo også en få god ro på." bevidsthed at have. Det Specielt hvis man lever netop i et stresset arbejde, eller et stresset samfund, eller Ja. der sker nogle ting i familien, eller hvad det nu måtte være. Ikke? Jo. Og det er hele tiden at have bevidstheden om, at den bedste måde, man kan klare de ting, der nogle gange sker i livet på, er ved også at sørge for at passe på sig selv og komme og få behandlinger. Ja, det er i hvert fald ret vigtigt. Man vil også sige, der er selvfølgelig også det pres indimellem, at de ligesom siger, man stadig siger, at være gravid, det er jo ikke en sygdom. Men der er jo alligevel en del, som ligesom må sige, at jeg bliver nødt til at måske blive sygemeldt, fordi jeg simpelthen har for mange smerter i mit bækken, eller jeg kaster op hele tiden. Eller... Og der er jo selvfølgelig også nogen, der er hårdt ramt og sådan nogle ting, og er nødt til at desværre at blive sygemeldt, men altså, så skal de jo også have den mulighed. Jo, ikke? Altså, jeg havde en her for nylig, som hun havde født for cirka et halvt års tid siden. Man går med mange af de her klassiske problemer, der så kommer efterfølgende, når de så er på barsel og skal tage sig af det nyfødte barn, og med arme og sidde i dumme stillinger, og sover dårligt, og alle de der ting. Ikke? Ja. Og en af de ting, hun jo nævner, det er, at hun har meget, meget svært ved at få tid til at komme og få massage, eller gøre noget godt for sig selv. Ja. På trods af, at der alligevel er en god støtte for familien derhjemme og sådan noget. Ikke? Ja. Og grunden til, hun så kom her, det var simpelthen, fordi manden ligesom havde købt hende i gavekort, og alligevel skubber hende afsted. Nu må du se at komme afsted-agtige ting. Ikke? Men ind i det, og noget af det, jeg kan huske, hun og jeg, vi talte om, det er jo også, at det er jo fuldt forståeligt, at man vil gerne være der for sit nyt barn, og specielt når man er, som hun er førstegangsfødende og så videre. Ikke? Ja. Men hvis man virkelig vil være der for et andet menneske, og specielt nyfødt, så skal man jo starte med sig selv et eller andet sted. Ja, for at få overskud. Ja. Selvfølgelig er der et kæmpe ansvar for et nyt liv, der ikke er i stand til at kunne klare sig selv. Ikke? Men for at kunne få overskud, og jo mere man i virkeligheden gør sig selv inden for rammer og så videre, ikke? Men jo mere ressourcer har man også den anden vej. 100%. Ja. Og også netop at give sig, som du siger, det med at give sig tid til at komme hen, fordi en fødsel er jo en hård ting. Mm-hmm. Så det der med at komme tilbage til sin egen krop, altså man ammer, man sover dårligt og sidder og spænder op, men at få mulighed for at komme tilbage og få massage på maven og ligesom mærke, når nu er jeg ligesom der igen, og komme ned og mærke og få noget mere overskud. Altså det er jo virkelig vigtigt. Og så er det selvfølgelig ærgerligt, at der er jo også desværre nogle stykker, der bliver hårdere ramt af de her ting, ikke? Fordi vi har jo sådan noget som fødselsdepressioner og sådan noget. Ja. Og igen, når man kigger lidt i de tal, der ligger statistisk, så er det mellem 10-15% af fødende kvinder, der bliver ramt af depression. Ja. Men interessant nok, så er det jo faktisk ikke kun kvinderne, der bliver ramt, det er jo faktisk også mændene, der bliver ramt. Ja. Og der har vi jo også nogle tal, der siger, at mellem 7-8% af mænd bliver ramt af fødselsdepression. Ja. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, det er jo en stor ting at blive forældre, både for far og mor. Og man kan sige, at mor har gået med barnet i maven og forberedt sig, men at faren, der er der meget, der er på spil der. Ja. Og det tænker jeg jo også, altså jeg har ikke haft de mænd i hænderne. Jeg ved ikke, om du har det. Har du? Jo, jeg har haft nogle stykker, og der er ingen tvivl om, at en af de ting, der netop gør sig gældende der, det er jo netop tankerne om, så slår jeg nu til, og kan jeg nu sørge for, fordi kan jeg forsørge familien, og alle de der ting. Ikke? Plus i øvrigt også, at de er ikke på samme måde, som kvinden har haft et barn liggende inde, som de igennem 9 måneder ligesom kunne vende sig til og klargøre sig til, så pludselig kommer der et nyt liv ind der. Ikke? Ja. Og jeg ved, en person, jeg har kendt i mange år, han blev også ramt af fødselsdepression, og efter deres første barn, der endte så også med at måtte indlægges på psykiatrisk afdeling på grund af det. Det blev ret voldsom depression med selvmordstanker og alt sådan nogle ting. Ja. Nu var der så også noget andet historik i hans historie, som også gør, at han måske er ekstra sårbar over for nogle ting, men det er helt klart, altså
bekymringstankerne, der var de Ja, spillende, ja, eller spillede ind i de ting. ja. Ja. Ja, hvordan ville du have grebet det an? Sad bare lige og tænkte på, hvis det var, at du ligesom, okay, nu kommer ham her ind ad døren, Ja, og skulle behandle ja, ham og ja. sige, hvad vil du kunne hjælpe med? Egentlig? Jamen altså i sådan et tilfælde, der er det jo selvfølgelig meget, det er jo utrolig meget individuelt, for det kommer meget an på også, hvad de kommer med der, ikke? Men så Ja, overordnet set, så kan man jo sige, det drejer jo selvfølgelig om, først og fremmest at få snakket om tingene. ja, Og en af de ting, jeg meget ofte gør, det er at prøve også at skabe en forståelse af, hvorfor man har de tanker. ja, Men også at sige, det er faktisk ikke forkert at have de tanker. ja, Og det er jo også en af de ting, jeg synes at opleve, at man også går med altså udover at du har de her tanker, ja, hvad enten det er noget med fødsel eller gravid, om det er noget med alt muligt andet at gøre, ja, så går du også med tanker om, det er forkert at have de her tanker, og som bare forstærker det yderligere. ja, så fylder det endnu mere. Ja. Ja, Og der, hvis man vender det helt om og siger, det er faktisk ikke forkert. ja, Det er måske endda naturligt at have de her tanker, og det er ja, måske endda okay at have de her tanker. ja, Så kan man få en helt anden tilgang til ja, det. Men det kan nogle gange være en svær pille for folk at sluge. ja, Jamen, hvordan kan det være okay at have de her negative tanker om, at i virkeligheden har jeg slet ikke lyst til at have det her barn, ja, selvom det har man i virkeligheden, ja, men ja, tankerne kommer. ja, Det kan ikke undvære. Altså, man kan næsten ikke undgå nogle gange at have de tanker, ja, fordi man jo også samtidig er nødt til at gå på kompromis med nogle ting. ja, og helt presset i forvejen, Ja, og ikke få sovet ja, nok, og det må være en utrolig lettelse at få lov til at ja, åbne den dør ja, og sige, det ja, her er faktisk, ja, jeg er træt af mit barn, ja, hvad sker der? ja. Altså, jeg kan huske dengang med den person, jeg kender, det var lang tid før min, hele behandlervejen, jeg nu er gået, ikke, og har været på i mange år efterhånden. Men jeg kan huske, den måde, det blev håndteret. Han blev jo selvfølgelig indlagt, og havde så selvfølgelig psykiater og så videre ved sig der, men der var også rigtig meget samtaleterapi i den vej igennem. Men ellers så kan jeg også huske en af de ting, der også hjalp ham. Det var faktisk, at, og det er sådan lidt morsomt, at jeg kan huske, ham og jeg, vi har joket om det lidt en gang, men han fik lov til at gå tur, når jeg kom. Altså ligesom om, at nu skulle jeg gå tur med hunden, eller sådan så fik han lov til at komme ud derfra. Ikke? Du gik på tur med ham? Jeg gik på tur med ham, og jeg kom hen til hospitalet, og så sagde han, nu fik han lov til at gå tur. Ikke? Så, men det var faktisk også en rigtig god terapeutisk tilgang, det med at komme ud i naturen, men sammen med nogen, man ligesom så kunne tale med det om det, eller bare få lov til at tale om noget helt andet. Ja. Så man ligesom også får ligesom komme væk fra det, fordi vi skal selvfølgelig ikke undertrykke tingene, men vi skal heller ikke dvæle i det. Nej. Nødvendigvis. Så nogle gange skal vi også have en pause i det og sådan noget. Ikke? Ja, så det andet får lov til at fylde også det gode, eller hvad hedder det? Ja, lige præcis. Det er uproblematisk. Det er uproblematisk, lige præcis, ja. Hvilket jo så faktisk leder os lidt over i retning af, hvad kan man så rent faktisk gøre ved alle de her forskellige ting. Ikke? Fordi nu har vi talt løst og fast om tingene lidt, og vi har også snakket lidt om, hvem der har måske ansvar for hvad, og så videre. Ikke? Ja. Og der er selvfølgelig mange niveauer, vi kan tale om de her ting på, og vi har været lidt inde om, hvad man også kan gøre, sådan noget, men mere baseret på, hvad vi har oplevet her i klinikken. Men man kan jo både tale om, at samfundsmæssigt er der jo også nødt til at ske nogle ting, således at det arbejdsliv, vi kommer ud i, måske ikke er nær så presset, fordi vores virksomheder og arbejdspladser kan være enormt presset på grund af det, der sker. Både lokalt eller nationalt, såvel som globalt i virkeligheden. Og så taler vi selvfølgelig også meget, hvad sker der på politisk niveau, hvilke muligheder er blevet stillet den vej igennem, giver politikerne vores mulighed for at kunne rumme de her ting. Ikke? Der er jo også et ansvar på arbejdsmarkedet hos arbejdsgiverne at sørge for, at de ansatte får nogle gode arbejdsvilkår, hvor de ikke bliver stresset og alle de her ting. Men der er også det personlige ansvar, som vi har allerede været inde på, at vi selv ligesom skal være. Ja, vi skal være gode til at passe på os selv og gøre nogle ting, som er gode for os. Det er i hvert fald også noget af det, jeg ligesom, når jeg behandler folk, spørger om, hvad gør dig glad? Er der noget, der gør dig glad? Hvad giver dig overskud? Og nogen siger, det ved jeg egentlig ikke. Nogen siger, jo, jeg kan godt lide at ordne blomster. Eller. Men også at føre tingene hen til noget, som er enkelt. Få en opgave i at finde ud af, hvad der er der. Hvad giver dig overskud? Men det kan nogle gange være en jungle.
Ja, Og specielt hvis man sidder midt i det, for så kan man dårligt overskue der ting. kan man ikke, nej, Nej. det er Og fuldstændig så, rigtigt. og så når man så endelig begynder at søge hjælp, jeg lige vil sige, så er det for sent. Det er det ikke. Det er aldrig for sent. Nej, det er det faktisk ikke. Det er aldrig for sent. Det er det gode ved det. Det er det gode ved Ja. det, heldigvis. Ja. Men man er ofte kommet så langt ind i det, at man er blevet langt mere presset, og måske endda skal til at sygemeldes og langtidssygemeldes og sådan nogle ting. Hvorimod at kunne man have søgt noget hjælp tidligere i forløbet, ikke? Ja, i virkeligheden skal man have en del overskud selv, for ligesom, og det er heller ikke noget, man får fikset hurtigt. Nej. Altså når du først har åbnet, så skal man også have lidt tålmodighed med sig selv, at det her, det er svært, og ikke nødvendigvis, man kommer hurtigt tilbage heller, til at kunne det samme. Nej. Og det ene er interessant også lidt, at der, hvor vi først begynder rigtigt at lære, at det er også, at vi selv har et ansvar for vores eget helbred, psykisk eller fysisk. Ja. Det er, når vi er gået desværre igennem. Ja. Hvor vi jo egentlig kunne have undgået det, hvis vi ligesom havde været bevidst om det. Men, så kan man så sige, hvem skulle så have lært at stille, ikke? Men altså... Skolen, ja. Ja. Massage i skolen. Ja. Man mobber mindre, når man faktisk har givet sin sidekammerat. Ja. Nå ja. Børnene giver hinanden massage. Ja. Jeg har hørt om et eller andet projekt engang, at det der med, når man så ligesom har givet sin sidemand massage, så går man jo ikke hen og mopper den der, man lige har haft den der. Jeg kan huske, det var et eller andet. Ja, spændende. Men jeg kan sagtens se det, fordi jeg kender i hvert fald til forsøg, der er lavet med mindfulness-meditation og sådan nogle ting, som har skabt en helt anden dynamik. Ja. Og der er jo ingen tvivl om, at... yoga til gymnastik, altså. Ja. Børn, der også får lov til at lege og røre, har også nogle andre relationer til hinanden. Ja. Men når det så kommer til det, så er jo så spørgsmålet, hvilke muligheder har man så rent faktisk for at søge hjælp? Altså, hvad er det for nogle ting, man ligesom skal gå til? Ikke? Jo. Altså man kan sige, når man bliver ramt, så skal man jo i virkeligheden også have et godt overskud selv. Ja. Fordi så skal man i gang med hele, når man skal have en psykolog. Hvad for en psykolog skal have? Når man kan godt få en henvisning hos lægen. Og så har du de der spørgsmål. Lever du op til at kan få det gratis eller med noget tilskud? Og så er der lang vej hen til at få den der psykolog. Hvad hiver man så fat i? Og så kan man hive fat i en kropsterapeut, som måske gør vejen lidt kortere i hvert fald, til at kunne få noget hjælp her nu. Ja, og man kan jo sige, når man først er nået dertil, hvor lægen begynder at komme ind over, så er det jo fordi, det er stået på ret lang tid, ikke? Og det i virkeligheden er alvorligt nok til, at sundhedssystemet bliver blandet ind i det. Ikke? Jo. Og der er der jo selvfølgelig henvisninger til psykologer og psykiatere. Ja. Man kan gå til psykoterapi. Jeg ved ikke engang, om man kan få henvisninger til psykoterapeuter, eller om de ligger lidt uden for den. Det tror jeg tror, det er psykologer eller psykiater. Ja. Jeg tror ikke. Så er der det, der hedder mental sundhed, som er Københavns Kommune. Det er rigtigt, ja. Der kan man få en henvisning til, hvis man er stressramt. Ja. Og de har jo også en psykoterapeuter og så videre. Det er psykologer, der sidder, hvor man lærer at meditere og få noget mere ro på og gøre ting langsommere. Ja. Og meditation er jo også et effektivt middel til at få mere ro. Ja. I sindet specielt. Ja, der skal man også hen til, at det ikke er, at man sidder på en pude, og altså, at vi måske også skal gøre det lidt nemmere tilgængeligt, og man kan også meditere i, hvis man nu starter med 5 minutter, altså at prøve, og der er heldigvis så mange apps, man kan bruge, men at det ikke er så skørt længere, eller at man skal være buddhistisk, eller der er nogle, altså det er også noget, det kurset der går egentlig ud på, at det skal være en nemmere tilgang for alle, at vi faktisk taler om det her, fordi det virker. Ja. Men altså, så er der en ting, er jo selvfølgelig det sindet og det kognitive, at få snakket om de ting, og det er absolut en væsentlig del. Altså, jeg hørte et sted, eller læste et sted, at næsten halvdelen af løsningen, det er bare at få lov til at sætte ord på, hvad der foregår. Ja. Men man kan sige, det er måske halvdelen af løsningen i forhold til det kognitive. Og det er jo også en væsentlig aspekt i det.
Men hvis ikke vi også får kroppen med, så mister vi faktisk nærmest måske endda mere end halvdelen, fordi jeg ved efterhånden, at der er nogle studier, der peger i retning af langt størstedelen af traumer og stress og alle sådan nogle ting, altså at det sidder faktisk i kroppen. Ja. Og vi kun kommer et vist stykke, hvis vi rent kognitivt. Vi kan få en masse værktøjer til at håndtere nogle ting, men det er ikke nødvendigvis løsningen på det, hvor du rent faktisk føler det henne i kroppen. Ja. Og det er jo så der, hvor vi har mulighed for kropsterapi af forskellige art. Ja. Og der er jo også en række forskellige tilbud der. Ja. Ja. Men det er jo ikke noget, man nødvendigvis kan få inden for det offentlige, eller inden for det offentlige sundhedssystem jo. Nej, det er der ikke. Der er jo forskellige slags. Ja. Jamen, der kan man ikke få henvisning til. Nej, desværre. Så der skal man jo selv være lidt udadvendt eller proaktiv i forhold til, eller opsøgende, hvad man eller kende nogen, der har gået hos en eller anden. Det er også tit sådan noget mund til mund, ikke? At folk ligesom kender, ham jeg kender, jeg sådan totem, den er god. Eller... Det er det, totem, body SDS, Manovation, healingsmassage, som er jo det, der er vores tilgang til at vinkle ind i det. Hvordan oplever du egentlig sådan sundhedssystemet, bare lige for at tage den vinkels forståelse af den kropslige side af det? Og nu skal det igen ikke være for at pege fingre af nogen som helst. Nej, men jeg synes, at det kommer nok an på, hvad for en læge man har. Altså, nu kan jeg jo godt sige det i forhold til det der, altså mental sundhed, altså det var jo egentlig, det har jeg selv prøvet. Mm-hmm. Og det var faktisk min læge, der sagde, der findes det her. Ja. Okay, og det vil jeg godt, det er det, jeg kan gøre for dig lige nu. Jeg kunne også få en henvisning til en psykolog. Men det er noget, der tager længere, så jeg synes, at det tror jeg har noget at gøre med, hvad for en læge man har. Men jeg har prøvet tidligere, hvor, gud, du har det sådan og sådan, falder du ind under en af de her 10 punkter? Nej, jeg er ikke selvmordstruet, nej, jeg er ikke. Altså, så skal man ligesom selv ud og søge efter noget. Så bliver det lidt for skemalagt i virkeligheden. Passer du ind i rammerne? Ja, det gør du ikke. Du falder udenfor, så ved vi ikke, hvad vi skal gøre ved det nærmest. Nej. Det synes jeg i hvert fald. Jeg hørte på et tidspunkt, og det var faktisk også fra en læge for mange år siden, som fortalte mig, at man var, nu ved jeg ikke, om det har forandret sig sidenhen, fordi det er jo efterhånden mange år siden, men hun beskrev, at når hun får sådan borgere ind, som har det svært i livet, nogle af dem passer ind i rammerne, passer ind i de skemaer, vi har, og så videre. Men hun oplevede, at der var en voksende gruppe, som man faktisk nu var i gang med at navngive, som blev navngivet ondt i livet. Fordi man vidste ikke, hvilken gruppe de ellers hørte ind, fordi det faldt uden for alle de her normale former. Og man vidste ikke, hvordan, men man kunne ligesom sige, at selvfølgelig, de har et problem, det kan vi se, men vi ved ikke, hvordan vi skal håndtere dem i forhold til de gængse måde. Så var de begyndt ligesom at kategorisere dem over i noget, der hed sådan ondt i livet-agtige ting. Ja, det kan jo være hårdt nok at have ondt i livet. Ja, fordi det kan være mange ting. Ja. Og det kan være ret hårdt. Det kan være lige så hårdt som at være ramt af svære traumer eller depressioner eller lignende, og kan føre til mange af de der ting også der. Ja, det kan jo være en skilsmisse eller dødsfald eller ofte mere sådan eksistentielle ting. Ja. Eller hvis man nogle gange også sådan hele identitetsspørgsmålet omkring, hvem er jeg egentlig i forhold til det liv, altså specielt unge, nu når vi taler om unge også på et tidspunkt her. Hvem er jeg egentlig? Ja. Nu er jeg jo vokset op, bange, alt er blevet forsørget for mig. Nu skal jeg selv forsørge mig selv, og nu skal jeg selv lige pludselig stå på egen. Hvem er jeg? Og der kan man jo også få problemer med at finde ud af det. Og få ondt i livet. Ja, og hvordan er det, jeg flytter hjemmefra, hvis jeg ikke har prøvet det før? Eller hvad er det, jeg så... Hvis jeg ikke kan have et arbejde, eller kun arbejde lidt, eller... Og der kan jo faktisk også være en god idé at få mulighed for, hvad enten det er hos mere holistiske behandlere, eller det er hos terapeuter, eller psykoterapeuter, eller psykologer, at man kommer et sted og bare sætter ord på, hvad der foregår i ens liv. Man behøver så ikke nødvendigvis være ramt af stress, eller depression, eller sådan nogle ting. Ja, det kan være, det kan jo være et sted, hvor man går hen, og altså i ens eget rum,
Altså hos en, som jo har tavshedspligt. Så man faktisk, hvis man nu ikke har lyst til at tale med sine forældre eller nogle venner om det, hvis man ikke har lyst til at have den sårbarhed, at man går hen et sted, hvor man ved, her, der kan jeg ligesom læse af. Det er mit space. Det er jo også det kan, når man går til kropsterapi. Ja, kropsterapi. Ja. Nu er vi jo... Psykoterapi, ja. Nu er vi jo healingsmassører. Og der findes jo mange forskellige retninger. Der findes jo body SDS, der findes Manuvision og Totem, som jo stort set er samme gren, selvom at, det er alligevel forskellige uddannelser, så er det samme gren. Jeg ved også noget, der hedder bare kropsterapi og chi-kropsterapi og forskellige retninger og sådan nogle ting. Men jeg oplever alligevel, at der er en skelnen eller en forskel mellem kropsterapi og for eksempel healingsmassage, som er vores. Og hvad er det egentlig helt konkret? Så jeg lige og tænker på, når du lige siger det. Ja, forskellen mellem dem. Hvordan vil du ligesom? Den måde, jeg ser forskellen på, er, at kropsterapi er... Lad mig sige det, fordi man tager udgangspunkt i noget, jeg hører det faktisk, det er, at kropsterapi, når man hører det, så tænker de fleste måske mere i retning af, det er sådan noget med at få rystet ledene ledfrigørelse. Og så er vi jo mere over i netop Totem eller body SDS eller sådan nogle ting. Hvor at jeg plejer som regel mange gange at afmystificere healingsmassage som at beskrive det som en psykoterapeutisk massage, som kombinerer samtaleterapi, psykoterapien, med det, at vi arbejder med at dæmpe et nervesystemet i kroppen. Og de to ting ligesom er adskilt. Og på den måde synes jeg, at den måde, jeg så har fornemmer, at mange måske opfatter, hvad kropsterapi er, udskiller sig meget fra den måde, healingsmassagen er. Fordi selvfølgelig kan man godt sige, at vi arbejder også med kroppen. Og det er jo også en form for kropsterapi. Men alligevel er det ikke det samme. Fordi jeg beskriver det mere som værende, at vi arbejder på at dæmpe et nervesystem, skabe et rum, hvor at vi føler os trygge nok til at turde give slip på det, vi holder på. Hvor at i kropsterapien, sådan som man måske forstår den med at ryste ting fri, der kan det nogle gange godt virke, det har jeg nemlig også hørt fra folk, det kan nogle gange godt virke lidt for voldsomt, at man bliver trukket ind i noget, man måske slet ikke er klar til. Og så er det selvfølgelig meget at gøre med selve terapeuten, eller den kropsterapeut, og så står der, hvor gode de er så til at ramme, eller rumme det. Og der er nogen, der er rigtig gode til at samle op på det, så man stadigvæk føler sig tryg i det, men så, jeg også ved, at der er andre, der ikke. Og nu er det ikke, fordi jeg skal tage ned om de behandlinger, fordi de har deres plads, og de er også gode. Og jeg vil til enhver tid også, at jeg anbefaler også nogle gange folk at gå til de ting, fordi jeg kan se, at det er det, de har brug for. Fordi hvad kan reaktionerne være, som folk ligesom får? Altså, det kan jo være alt fra... Nogle gange kan det jo netop være, at vi jo ikke engang er klar over, at hvorfor har vi de spændinger, vi har i vores krop. Men vi kommer måske så stille og roligt i kontakt med, eller finder ud af, at de er nok i virkeligheden psykisk betonet, om det er på grund af stress. Men stress, der er vi jo over det psykiske, det emotionelle, og det er dem, der skaber spændingerne. Det vil sige, at det ikke er fysiske spændinger, der kommer på grund af fysisk belastning, det kommer på grund af psykisk belastning. Men hvis vi ikke rigtig helt præcis ved, hvilke psykiske belastninger ligger, når vi så får løsnet op for de dele af vores krop, så kommer vi lige pludselig i kontakt til dem. Og hvis vi så ikke er trygge i det rum, så kan man jo opleve, altså, og jeg var lige ved at græde, altså fordi folk, det ligesom kan komme bag på nogen, og nogen kan også sige, er der plads til, at jeg kan græde? Ja, det kan du i hvert fald tro, der er, fordi det er jo det, der sker nogle gange, når tingene løsner sig, så bliver man rørt og berørt, altså som den, der modtager, som kan være det kan være bare en lille hånd på kinden, eller det er forskelligt, hvad der aktiverer det. Og der skal der være den der tillid, som jo er det, du snakker om i det rum. Og ligesom i alle mulige andre sammenhæng, altså, så er der jo stor forskel på terapeuterne, og hvor gode de er til at rumme de der ting. Ikke? Så bare fordi man så har
en ikke så god oplevelse et sted, så skal man jo ikke afholde sig fra måske at prøve at søge den samme hjælp andet sted. Ja. Men man skal også være lidt kritisk om, hvem man kommer hos. Ja. Og mærke efter af den her person. For du kan også komme hos en rigtig dygtig terapeut. Ja. Men kemien er der bare ikke. Ja. Og så vil du jo aldrig nogensinde måske kunne opbygge den tryghed, der skal til, for at helt kunne give slip ind i det. Ja. Men det er jo også interessant inde i det, fordi man kan sige, at massage er ikke bare nok. Det kunne da godt være, men det kommer også an på netop, hvem er det, du kommer hos, og hvad er det for en slags massage. Jeg synes da også, at jeg i hvert fald selv kan opleve mit eget liv, så er der perioder, hvor jeg har brug, og der er nogen, der lige trykker ned, fordi jeg er virkelig øm. Og så er der andre, hvor jeg har bare brug for noget, der er virkelig blidt, fordi der er ligesom i mit liv. Ja. Altså, så jeg synes da også, at det kommer an på, hvor man er i sit liv, hvad det er, man også har brug for. Ja. Men kun massage, det vil aldrig være nok. Så nogle gange kan det jo netop bare godt være det, at man kommer og får massagen. Det er faktisk det, der skal til, for at man kommer i kontakt. Men der er det jo ofte mere fordi, at det er berøring rigtig mange gange. Ikke fordi man får ældet nogle muskler, men det er faktisk berøring. Og så er vi næsten mere over i en eller anden form for kropsterapi i det, fordi vi taler mere om berøring i virkeligheden. Ikke? Ja. Det interessante er jo, at sådan noget som for eksempel bindevævsmassage, bindevævsbehandling, er jo også noget, der rigtig mange gange kan skabe følelsesmæssige forløsninger. Ja. Simpelthen fordi, at vi har jo sikkert mange af os hørt, vi har i hvert fald, at kroppen husker. Yes. Ja. Og det må man jo sige, den rigtig mange gange gør, fordi vi kan mange gange have arbejdet med det kognitivt hos terapeuter af enhver art. Og så går vi 10 år senere, og kroppen reagerer stadigvæk på når vi hører den der lyd eller lignende, selvom vi rent faktisk kognitivt har fået arbejdet med tingene. Ja. Men det er fordi, vi så aldrig rigtig har fået kroppen med ind i det. Og hvordan husker kroppen så? Der er jo der efterhånden faktisk noget forskning, der peger i retning af, at det er fordi, det sidder i vores bindevæv, rigtig meget af det. Og nervesystemet bliver påvirket af det. Men når der sker et eller andet, nervesystemet bliver påvirket, der sender signaler ud, kroppen danner nogle forskellige hormoner, som så igen får bindevæv til at trække sig sammen og ændre sine strukturer, og på den måde aflære de her ting faktisk, tingene i det. Og derfor kan det jo netop være en god idé at komme og få behandling af de her ting her. Ja. Og hvordan foregår det med det bindevæv der? Hvordan får man behandlet det? Ja, men altså, det er jo nok virkelig meget forskelligt, fordi i virkeligheden kan man jo sige, at en massage påvirker jo bindevævet, men man skal nok ind og have noget, hvor man decideret, og hos os vil det jo være mere, at man decideret beder om at få det, eller nu gør vi for eksempel her meget ud af på at arbejde også med bindevævet her i klinikken, så det bliver næsten en automatisk ting. Og jeg ved, der er nogle af vores massører, der har sagt, at de har oplevet, at deres kunder pludselig begynder at græde, når de fik løsnet op i noget af deres bindevæv. Ja. Så det går fordi det går dybere, bindevævet, ikke? Ja, det gør den nemlig. Ja, altså, så, men inde i det, kan man jo sige, der er jo også et spørgsmål om at få muligheden for, og det er jo måske der, hvor vi mangler den her kobling mellem sindet og kroppen, det er muligheden for, at man kombinerer de her forskellige behandlingsformer. Ja. At vi arbejder med kroppen, og at vi arbejder med sindet. Man kan sige, at healingsmassagen, der arbejder vi med begge dele. Det gør man ikke nødvendigvis inden for nogle af de andre grene. Men selv healingsmassagen er også noget, der går som et godt supplement til, at man går psykolog eller psykiater eller lignende. Ja. Det er også fordi, vi healingsmassage starter som regel med en lille samtale først. Så man ligesom egentlig aktiverer nogle af de ting, som folk går og tænker over. Og så kan man ligesom komme i gang på briksen. Der har man ligesom en åbning for at arbejde videre, fordi det er kommet til bevidstheden. Ja. Der er mange ting omkring de her ting her. Det er der. Ja. Jeg synes også, at jeg synes, vi har været sådan en hel del ting igennem. Og man kan altså, hvis vi skal prøve at runde det sådan lidt af, hvad kan man så sige om det?
Ja, hvad kan man sige om det? Et eller andet sted, kan man sige, der er jo mange niveauer og i forhold til ansvar for tingene, men en af stederne for, at hvis vi skal have det bedre, når vi taler om mental helbred, og det er jo selvfølgelig rettet mod dem, der går og har det svært, så er vi mange gange også nødt til at kigge på os selv og sige, hvad er mit ansvar for, at jeg får det bedre? Ja, og give sig selv den tid, det nu tager. Det kan godt være, at det ikke sker med det samme, men bare det at komme i gang er jo et skridt i en retning til at blive klogere på os selv, på vores reaktioner og vores grænser. Ja. Er du frisk på at prøve at give en demonstration? Ja. Godt. Det behøver vi lige gøre lige nu, fordi jeg tror, der er nok bedre, at den der kommer op og står, og så kan vi jo så bare lige, den kommer ikke ud lige forløbet, men jeg tænker, at vi måske lige prøver at finde, det kan være, at vi kan gøre det tirsdag. Ja. Det behøver ikke være mange minutter, det skal jo bare lige... Præcis, jeg tror bare, måske er der et lille hul imellem, eller som er kommet før. Ja, jeg blev også helt træt i pludselig. Sæt ding. Ja. Og det er en ting, der faktisk også ville være fint at sige, hvis det var netop Charlotte eller Katja, og, altså at man ligesom introducerer op til, men der er jo så mange andre, og det er jo også noget, vi vil komme ind på senere. Altså, at der kommer en og fortæller, er hun ikke body SDS, Charlotte, eller hvad? Hvad hun uddannet som? Hun er body SDS. Ja. Fordi det er altså virkelig noget, folk de taler om, det der body SDS. Det må være, fordi de har fået så meget omtale. Ja, body SDS er gode til at præsentere, altså markedsføre dem selv. Ja, og Nanovision også. Ja. Der er en af de der gutter der. Ja. Og Totem måske i virkeligheden også. Ja. Ja, det virker som om, det er i hvert fald mere anerkendt. Det er ikke så hokus pokus. Det er fordi, der er healing ind i det ord der, garanteret. Og folk gør det jo, altså... Ja. Men har du fået det ud af det, du synes? Det synes jeg. Det kan godt være, at det der, jeg sagde med jer, så havde været hos lægen. Det kan godt være, at det ikke skal med. Nej. Jeg kom lige til at tænke på... Det kan vi bare kolde. Det korter vi bare ud. Var det egentlig meget fedt? Men vi kan godt tage med, at du har været derinde, eller hvad? Eller skal vi bare... Ja, det kan det vel godt. Det var bare fordi lige at tænke, har jeg egentlig lyst til at sige det? Nu skal jeg starte på nyt arbejde. Og egentlig er det fint. Det slår bare lige der sådan med det, tænker jeg. Ja, tænk over det, men vi kan altid klippe det ud. Jo. Så. Men måske lige runde af en gang her, bare lige, så jeg lige får til sidst. Ja, men vi fik jo ment en hel del ting her, og når så også nu til vejs ende, og forhåbentlig har vi skabt en lille smule bevidsthed omkring mentalt sundhed. Jeg er inspireret til, at der er muligheder. Ja. Det er ikke kun et etableret sundhedssystem, at man kan få hjælpen. Det kan man altså også andre steder. Og det er måske også væsentligt i den forstand at sige, at der er også meget ekspertise uden for sundhedssystemet, som er rigtig effektiv. Og det er bare et spørgsmål om, desværre, at lede lidt, fordi den er ikke lige så tilgængelig, som den er inden for det offentlige, eller for det sundhedssystemet. Ja, jeg er sikker på, at man nok for flest menneskers vedkommende kender man nogen, der kender nogen, som ligesom har gået til noget, fordi det prøver man jo igennem livet af os unge mennesker, og så går de til yoga, og så kan det være, der er en der lige så på den måde. Men det var ligesom dagens tema. Jeg håber, vi håber, at det har givet noget inspiration. Og så må I have det godt. Hej. Hej.